skal du bare sætte det og slappe af, og så skal jeg finde noget mad til det. Hvad skal han Jeg har nogle koteletter, og så har jeg og dem kan jeg hurtigt varme til. Nu skal du bare sætte det og slappe af. Nej, jeg skal ikke have noget Nu spise. skal du bare sætte det og slappe af, og du kan godt tage noget sol og godt der. Hvordan går det her? Det ved mig godt i Aarhus. Ja, Jo, jeg spørger jo bare til det, og har jeg ikke noget stand over vel, men han kan jo ikke blive så ud der. Fire sides annonce i den dag. En fire sides annonce, det må være dyr, eller det må være godt, det der. Ikke mere. Ja, ikke. Burde du stadigvæk på kollegium, eller hvad det er? Nej, det er jo en kollektiv. Kollektiv. Nå, ja, det kommer jeg godt nok. Nå, hvis du selv mad. Ja, vi skal bestille om det. Hvis du tøver mad. Ja. Lav du mad, hvad? Ja, det gør jeg. Nå, det kan du da. Det har du da aldrig gjort herhjemme. Jo, jeg kan da godt huske, at jeg engang gjorde det herhjemme. Det var da godt nok galt, at det dyre igen. Det var da noget værre noget, du fik rundt sammen. Når I laver selv mad, så du får jo varm mad hver dag. Nej, ikke lige hver Nu dag. bliver du vel på dag, og Nej, jeg skal hjem her igen. bliver du på dag. Nej, jeg skal hjem her. Nå, det her er ellers lige rent, men vi har været op til det op i det gamle værelse. Nu skal du bare sætte det ned og slappe af, og så laver jeg noget mad til det. Jeg skal ikke have Du noget skal bare spise. sætte det ned og slappe af, og jeg har også noget brydning ude i spidskampen. Hvordan bor I så i det her kollegium? Ja, vi bor jo 4. Fire. Der er 5, vil sige lige for ting, fordi der er en, der lige har stadig bor, så han bor ude over gang. Ud over gang, sagde du. Ja. Ud over gang, sagde du. Det kan jeg da. Nå, det kan jeg da lige forstå. Det må da være så rart. Så skal I forbi ham i hele tiden. Han kan da have ret meget privatliv. Jo, men han har en madras der ude over gang. Det er godt nok. En madras, sagde du. En madras, sagde du. Skal der have en ordentlig seng at sove i? Jeg kan jo lige klare med en madras på dagen, men skal der have en ordentlig seng at sove i? Bruger du så nogle piger i det her kollegium? Ja, de 2 af dem er jo bilen. Nå, der bor 2 piger. Har du lidt kæreste op i Aarhus? Nej, det... Nej. Det er ikke fordi, vel, men vi har snakket lidt om det, og det er ikke fordi, vi er blandt os, vel, men vi synes, det kunne være sjovt, og du skal bare sige til hende, hun er velkommen herhjemme ved os. Hun skal være velkommen herhjemme ved os. Vi kan redde op om på gæsteværelset. De skal bare lige ringe først og så jeg kan få taget op af frysen. Nu skal du bare sætte det og slappe af, og hvad er lige straks færdig. Jeg skal ikke have noget at spise. Vi har jo regnet det blåen på dag, og havde reddet op til det op i de gamle værelser, og sat varme og radiator havde over. Nej, jeg bliver nok nødt til at smutte nu. Nu, Jeg har noget, jeg skal hjem til med studie. studie. Ja. Det har jeg jo regnet med det blåen på dag, men junge mennesker, jeg har jo så meget at sige til, det er jo den her rivende udvikling, man har op i hele tiden. Jamen, jeg kan da lige lave en ævleskive. Nå,